I dag melder vi ud, at vi beslutter at gå i valgforbund med Centrum Venstre, partierne på Frederiksberg. Vi gør noget andet, end vi plejer, fordi vi simpelthen synes, at det samarbejde, vi har haft, ikke længere kan svare til vores ambitioner. Vi synes, de konservative, som vi har haft et udmærket samarbejde med i lang tid, de er blevet trukket mere og mere til højre, og vi kan simpelthen ikke sige længere, at det passer til vores DNA. Det er jo en tradition, I bryder med. Hvilke udfordringer ser du ved det her skifte? Jamen altså, jeg synes faktisk, der er større udfordringer ved at fortsætte som hidtil. Vi har nogle mærkesager. Vi brænder for børn og unge og uddannelse. Vi brænder for en meget mere ambitiøs grøn politik på Frederiksberg. Og vi kan se, at der er meget mere fodslag med Socialdemokraterne og de øvrige Centrum Venstre partier. Der er jo også en risiko for, at I kommer til at sidde uden for indflydelse på grund af den her beslutning. Hvordan har du det med det? Jamen, jeg har det sådan, at den risiko må vi tage. Fordi vi gør det, vi brænder for. Vi gør det, der føles rigtigt i maven. Vi vil til enhver tid selvfølgelig, vi er jo radikale, vi vil til enhver tid søge indflydelse. Vi vil til enhver tid kæmpe for vores mærkesager. Og jeg synes, det er mere ærligt, at vi har taget en beslutning nu, her i god tid før valget. Og det føles i hvert fald helt rigtigt. Hvad er jeres håb med det her nye samarbejde? Jamen det er, at vi kan få gennemført de mærkesager, som vi brænder allermest for, nemlig at ruste vores børn til fremtiden og at få et Frederiksberg, der er meget mere, har mange flere grønne byrum, har meget mere høje ambitioner på det grønne område. Og det tror jeg på. Det tror jeg, det her nye samarbejde kan give os. Til gavn for alle dem, der bor på Frederiksberg.